Halløj og velkommen til... Hvorfor ikke noget musik? Hvor er musik? Jeg ved ikke, hvorfor min musik. Det virker ikke engang. Hvad fanden er det for noget? Nå, men halløj og velkommen til... Det har jeg aldrig blevet for. I dag der spiller vi den nye sæson. Og vi hyggespiller egentlig bare lidt. Og så får jeg leget lidt med den der rifle der, som ikke er en rifle. Den hedder en railgun. Jeg har sådan lidt med den. Sådan et love-hate relationship, kan man sige. Sådan, jeg sådan elsker og hader... fordi på en måde er den virkelig, altså virkelig dejlig at spille med det, men man, altså hvis folk lige bokser, at man bare lige kan skyde dem igen væggene. Det er mega lækkert, men samtidig sådan også træls, når andre har den, og det sker for en selv. Selv hvis det er det, jeg har prøvet på gange, hvor det er, jeg sidder i midten, ja, det er mig, og så er der en her, et ene hold og et andet hold, og så tænker jeg, hey, vi skyder fra hver sin side af. Så er det lidt træls, det kan jeg ikke lide. Ja, det er lidt voldsomt. Jeg tror ikke, der går længe, inden den bliver nerfed. De fjerner nok ikke det der princip med, at den går igennem, gennem væg, for jeg tror, det er det, den er bygget på. Men at den skader 100% igennem, det er måske lige overkanten. Jeg vil sige mellem... Altså, jeg synes også, 50% vil være for meget. Hvis den skader 25%, så det vil sige, hvis man har en guld skyder ind i hovedet igennem et build, så lige omkring 50, lidt under 50. Det vil måske lige gå, uden det vil være alt for voldsomt. Men det der med, at man kan skade 180-150 eller meget der igennem bygning, det... Ja, det er lidt voldsomt, det er det sgu. Men hvis du tænker på Unibeam'en der, den, det er godt, den kunne også kun skade igennem et par builds, tror jeg, kun ikke. Men den skadede 75, kun ikke? 1 af 5, yes. Jeg kan ikke huske, den skadede. Under 100 i hvert fald. Så, ej, det er lidt voldsomt. Men ja, som sagt, jeg kan både godt lide den, men jeg kan også godt virkelig ikke lide den. I guess. Ja, yeah. Ikke mere snak. Lad os komme i gang. Det kan godt være, at den måske altså, skulle være 50%. Hvorfor er det, de bliver ved med at prøve at presse, at man skal kunne skade igennem væk? Jamen, jeg tror, for at undgå, at folk tøller så meget. Og det kan jeg også godt lide. Men jeg synes, det er voldsomt, at den skader lige så meget igennem væk, som ikke igennem væk. Det er da tiltet, der er der. Er det ikke det? Nej, tiltet er det ikke. Det gør, at det kommer tilbage. De skriver på Twitter. Nej, men billedet. På loading screen. Der er clock tower. Nå! Jo, det har du da ret i. Men de skriver nemlig også... Eller sag, jeg kan ikke huske, om de skrev det eller sagde det. Men det er noget med, at lidt af sæson 10, hvor der vist kommer sådan altså nye PUIs i løbet af sæsonen, der kunne det godt være, at der kom en form for tiltet tilbage så. Det var ikke en mini. Close. Ja. Wow, det var sådan helt botteragtigt. Et bloom. Ja, det er det så der jo ikke. Question mark, question mark, question mark, question mark, question mark. Mange question marks. Hey. Oh shit, oh fucking jamen, hej til dig. Der er fucking mange her. Ja, jeg kan godt høre det. Der er også en UFO. What? Ja, det var dem, det er fordi, der var lille navn. Der er UFOs. Jamen, hvorfor blev jeg lige taget op? Nå, det kan man også gøre. Den det har her. Jeg set, det skulle være nærmest helt brute-agtigt. Hvad for en? Og de er ufor her. Hvad hedder det? Ja, den måde, den der, de skyder med. Hov, jeg bliver ramt af noget. Hvor bliver jeg død fra? Det er fordi, nå. Okay. Det er sådan en, Du fik mig, du har lige fået mig dræbt her, tror jeg. Ej, han er død. Men skyd! Mit cover! Nå, ej, det er uheldigt. Jeg kan stadig finde noget styr den her ordentligt. Jeg kommer til at trykke på alle de knapper. Som i alle. Alle. Så ved du, vi kører over til en sløbstruck. Ja, 96 på den ene. Den anden er cracked også. Okay, vi edit. Han er første. Ja, et HP ham med ham der. Ej, wait, nej, det er løgn. Wait. Jeg fik den ene, og den anden han overlevede med et HP. Nej, wait, what? Det giver ikke mening. Det var et andet hold. Okay, jamen det er noget, så skal hele holdet være her, og nu er vi begge to. Sådan der. Og så... Kan du slå på den? Det kan du ikke endnu. Skal se, så giver den en stråle til en af os, på en eller anden måde. Uden jeg gang. Har en stråle. Ja, så skal du... Så har du et weak point. Du skal slå. Ja. Og så ikke... Ja. Og så tror jeg, at jeg... Ja, så skal jeg gøre det. Jeg synes, det tager lidt tid, men... Okay, musikken den går bare fuldstændig op. Ja. Jeg kan ikke ramme det der. Ja. Sådan der. Tror jeg. Og... Blæ. Og får vi... Når det er deagles. Fucking blæ. Jamen, det er jo blæ for så lang tid. Ja, men man kan også godt få big pumps og big tags og alt muligt. Ja, det var godt nok spilletid. Ja, det var ikke lige det. Ja, det var det.
Det tog så lang tid. Og så tænkte jeg også, at der måske i hvert fald var to våben i. Jeg har også to våben. Der var to deagles. Hvis det er squat, så er der, så tror jeg, der er fire i. Ja, okay. Fordi jeg tænkte, så det, der, det man får, det er der så til alle sammen. Så nogle rarities, de kan variere. Der fik jeg også en deagle. Man kan også, jeg tror, man kan godt få RPG i den. Og det betyder nok, at hele holdet får... Hvis man har squat, så man får åbnet en, så får man fire RPG, tror jeg. Det ville kunne noget. Det ville være voldsomt i hvert fald. Men hvad er de, hvad hedder de ressourcer? Nuts and bowls. Ja. Det er fra Save the World, det sidder. Dem har jeg samlet mange af i min tid. Vil du have mine nuts? Uff. Du kan se, det er lidt strong. Og han drikker bare videre. Fint. Okay, jo, det ramte jeg ikke. Er den efter mig, den der? Ja, den pænger meget. Yeah. Ja, er du dum, den her efter den her? Jeg kan ikke komme ud af den her gang. Det er ikke om den. Kan du ikke? Ikke hvis. Jeg ved ikke, om det er en AI, der prøver at kigge den der, eller om det faktisk er en spiller. Men den er lidt tættere på, end jeg lige pludselig regner med. Det var, det var. Jeg tror måske stadig, der var en NPC i den. Det var ham der, der skulle, jeg prøvede at kilde op ham lige før. Det var en NPC. Not with me. 178 i hovedet igennem en væg. Altså, hvem synes du er en god idé? Jeg kan ikke finde ud af den. Ja, man skal lige sådan lære timing på den. 28. Rack. Meget værd. Min grå tag, den er bare god lige nu. Jeg har også lige opgraderet min grønne til en blå pump. 89 spring. Jeg er bare lidt irriterende. Det lyder i hvert fald meget irriterende, når der er 89 spring. Det er det. Han er nok ikke tilfreds. Ja, han sidder også med en kone nu. Og en. Han har også en. Så to glas. Ah, det er lort. Fragget. Ja. Så er det mindst ikke bare være sådan kun ja, en brød. Nu kommer der også ulve efter ham. Han er død. Uh, 89. Okay, nok. Jeg prøver lige hurtigt mælke. Død, jeg dør så også. Det er dig mod en. Yes, I will make you horny. Uff. Det er ikke meget damage. Altså liv. Åh, ikke mat. Ja, der skal et big pump skud til. Hvor er han? Ja, han har flere mat end dig, eller? Hvad? Bare ramme dig. Det ved jeg, om han er klar over. Det er han nok ikke. Ej, kom igen. Hvor var det ude af den? Meget, tror jeg. Nå, okay. Okay, ja, kom igen. I har fået et ny navn, begge to. Det er for evigt ved at svede i sandaler. Ja, yeah, jeg kalder det også stadig sweaty. Men den anden, det er lige dig. Den gemmer vi til næste game, så. Ja. Ja, på en måde er det dig, men det er sådan, du kommer til at kalde det noget andet, end det hedder. Lad os sige det sådan. Så det er lige dig, kvind. Den vinder du. Hvor er det i første kiste? Ikke når den kun skader det der. Nej. Og det er ærgerligt. Det var ikke meget af dem, der var på min tag, det synes jeg. Men det var simpelthen Believer Beach. Det er godt skiftet navn til. Hvad siger du? Ja, det er skiftet navn til Believer Beach. Det ved jeg ikke lige, hvor godt navn jeg synes det er. Believe det. Believer Beach. I mean beach. Believer. Believer Beach. Har du set navnet? Det er horny. Ja, nemlig det er sgu da horny. De vidste, hvad de gjorde. Ja, det ja. Åh, det er en lama! Der. Og der, okay. Er det ikke bedre, ja, er det ikke bedre at køre den ned, egentlig? Jeg ved ikke, om meget det skader den. Det kan vi prøve. Gør det. I will do it. Men skal vi lade den poop nogle ting ud først, eller får man det samme i? Jeg tror, hvis man... Okay, 8. Den fløj. Åh, hvad sød! Nå, den er forvirret! Ej, så kører du ind i den igen! Ja, men den... Ved du, du pooper den? Vi er nok nødt til at skyde den. Kom her. Ja, men så den står og pooper nu. Den pooper rigtig meget!
er virkelig meget liv, jo. For hvis man venter for længe, så... Og det er jo godt, så fint. Sådan. Og så dropper han sådan en. Åh. Ah, jeg tror aldrig, jeg har haft så meget skjold før. Jeg har 6 minis, og jeg har 6 store. Ja, okay. Og et medkit. Og et våben, let's go. Jeg havde sgu da dobbelt på det her der om mig. Okay, så havde jeg sommer det. På begge sider bliver jeg skudt af railguns. Ej, det er jo ikke fedt. Jeg går ned under. Nej, jeg er godt. Du. Nu vil jeg gå ned under, for jeg blev skudt fra to sider af begge railguns. Ja, oh, nej, jeg lader... Han noget, det er rigtigt. Jeg kan se, de fighter dem der, så jeg går også bare under. Okay, det kan godt være, at jeg bruger noget lidt i det skjold, ja. Mads, okay, hvad sker der for ham, der hopper? Det er for det! Wait, what? Det er du! Det er fugen! Holy shit. Wait, nå, det er det her, der kom. Oh my god, hvad gør jeg her, Kønne? Skal jeg skyde ham? En, der cracked af mig. Kønne, hvordan kommer jeg ud derfra? Skal jeg skyde ham? Det ved jeg ikke. Der er en, hvis mig med en shotgun. Jeg blev sendt over i en legendarisk kiste. Nice. Den er låst, den der. Det er ikke fedt. Jeg committer! Jeg havde ikke reloadet den! Det er dårligt committet, når du ikke har reloadet nogen. Lad nu være! Jeg skal redde min ven! Han shaker mig. Yeah. And wait. Jeg havde ikke nogen shotgun. The flank! Nej, det gør jeg så ved en fejl. I stedet for min shotgun. Get fucked. jeg skulle til at køre over til der en bil, og med storm ind i deres boks. Så er der en i dag, der kidnapper min bil, og så svæver jeg bare og ryger helvede. de er sgu nogle drillenisser, de der AI's. Ej, du var ikke lige meningen, at jeg smide min shotgun for en ABG-heden. Nu får der bare der bandage over det hele. Der er to nede ved mig. Ikke bandager, spil op. Ja, okay. Jeg vil også godt have flere bandager. Det er som, jeg har ikke helt nok her. Ej, vi sad ikke givet en pump. Ej, det ikke. Jeg ved ikke, om de stadig kan give våben. Jeg vil have flere bandager, let's go. Det er fedt, det der. Det er fedt. Det er faktisk ret cool. Det er også fedt. Det er faktisk mega fedt. Det er nok det fedeste. Det var fedt, altså, det er nok det er nok det fedeste. Det er fedt. Stærkt, at du lige siger, vi skal lande her, Kønne. Det er fedt. Ja. Jeg har et jumpshot med den der. Er du sød eller hvad? Er du sød eller hvad? Are you Sweden? Yes, don't. Please. Please Sweden don't. Den måde du spiller på lige nu, ikke? Det er... Det er fandme swag. Det er det. Efter jeg er swag. Hvordan gist? Det virker som om der er højere procent på chestborn. Jeg ved ikke om der er 100%. Men der er i hvert fald højere. Man skal kunne æde de her svampe. Skulle man bare sådan... Og så skulle man bare hallucinere helt. Og så sådan... Skulle man bare se modstander, der ikke var der. Ja, og så spawner man sådan bare et random sted på mappet. Så det, hvis det er ude af zonen, så er det bare pisseuheldigt. Nok er den ene. Og det er UFO'en, der skyder sig. Den får bare stik. Det er meget sød, meget sød. Okay. En big tag. Det ligner sådan en kamp. En kamp? Nå, takkerne der, ja. Ligner sådan lidt... Men lad os om der er hul i mellem... Det er der blevet lidt... Sådan et sådan krokodil. Ja, eller sådan... Pelikan. Men meget... Rigtig flat næb. Meget, meget flat næb, ja. Det er så virkelig sådan powerful med den. Den er virkelig strong. Men når alle har den, så gør det selvfølgelig lidt mindre. To hvide superhelskin. Den ene ramme 85. Ja. Jeg kan bare ikke finde ud af, hvornår man skal... Han er nok en en. Jamen derovre, der lå. Han er blevet cracked igen. Både superhelskin, og der er en tilbage. Ja, den sidste har man imod her. Han er cracked, men han har den der healing gun selvfølgelig. Fuck! Han har ikke brugt den endnu. Altså nu. Okay, han nåede selvfølgelig også at tække en del. Ja, det gør han, og den, altså, den recharger langsomt, men den er bare... Den er ikke så strong i duo, som den er i trio og squats.
Men den er stadig træls, fordi man bare hele tiden får healing. Ja. Puh. Ah, den er strong, den der sniper der. Kæft, der ja. Gør jeg altså meget damage igen. Lige lærer at bruge den, så tror jeg også, den er... Ja. Ja, altså når man lige lærer at bruge den ordentligt, så bliver den nerfed. For jeg aner ikke, hvornår den skyder. Jeg prøver bare at sigte på dem så lang tid som muligt. Så ja. Går den af, når den går af. Men jeg håber en dag, vi får de der droner at se igen. Ja, det kunne noget. Hvad tager den nu? Den tager fucking taco-skiltet. Tacos. Fri tacos. Prøv at lukke os i en fælde nu. But it is not free taco. Det er ikke 100% tilspå. It is mini expensive taco. Ja, det er det. Det er ikke 100% tilspå underholdet, fordi jeg blev lige... Skamet. Ja, men det var... Jeg ved ikke, om den er højere end sidste sæson. Nå, jeg mangler bare en bur og nogle mechanical parts, så kan jeg lave en explosion. Let's go. Er I dagen her? Åh, der er toer. Fuck. Kan du bare lade være med at dø, ikke? Please. Ja. UFO, tag mig. Tag med mig. Ja, kønne, du har sagt, der er to på dig. Nok en. Ja, den anden er sådan UFO. Kønne, jeg spiser lige et stort skjold, så er jeg på vej. Ja, jeg kommer. Men der er en alien, der gerne vil have fat i mig nu. Lad nu være! Så lad mig være. Lad dig være! Øppadabadøppe, æggen pø. Ved du godt, hvad pædet står her? Okay. Kære I? Ja, lige præcis. Skal lige tænke mig om, hvad vil du have? Jeg havde troet, at du ville tro, at jeg sådan... At penis. Det var penis. Ja, det var. Og så ville du sige det, og så ville jeg bare sige, nej. Ja. Så var planen lidt at sige, nej, penis. Ja, ja. Det havde jeg godt tænkt. Men så kunne jeg høre, at du strugglede, så tænkte jeg, nå. Nu skal vi ikke gøre mere forvirret, end han er i forvejen. Og jeg er ellers meget forvirret. Du er en stor forvirret. Men hvor var den der... Sagde du? Den lå... Ude for, der. Og jeg kan markere den igennem. What? X. What? Har du nogensinde spillet Super Simulator? Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg stod oven på det her tag, og så den ikke. Dårlig looter. Hvad kaldte du mig lige der? Dårlig looter. Okay. Ja. Hvorfor? Kan du også se vand her? Nej. Dårlig seer. What? Usain Phillips, fordi jeg er lige så hurtig på land, som jeg er i vand. Og det er hurtigt begge steder. Nå, så er det Usain Phillips? Ja. Den er ikke Phelps? Michael Phelps, jo. Lige præcis. Men, men det er copyrightet, så... Nå, okay, jeg skulle det. Den undskyldning vil jeg også til. Controller player! Oh shit. What the fuck? What does the puck say? Hey! Hey! See my, I'm a retard! Hey, it's a me! Okay, minis for 3 koster 30, men Big Shield koster 120. Ikke en nogen mening. Scammed. Buy a diffuser. Og det er ikke sådan. Don't be scammed, buy a band. Ja, det er nemlig det, som den er. Er du for type runne? Cause you're the only 10 IC. What? Svampejern. Scoret lige. Tror du egentlig, jeg bor i Typerønne, som du siger, at Typerønne så tit? Nej, det bliver... Jeg synes bare, at Typerønne er en fed by. Nå, okay. Okay, så rammer jeg ikke. Okay, 31. What? Ja, du blev ramt det med 31. Det var dårligt trade, det der. Det er... Ja, det var ikke... Ja. Det var ikke konge. Nej, det var det for længe. Du sidder og kigger på dem, der skød efter mig. Okay, man kan ikke... Man må ikke bruge sådan en her i busk. Oj, jeg troede stadig, at jeg havde en busk! Fucking hell! Nej, det må man ikke. Det vidste jeg ikke lige. Så har vi også lært noget i dag. Jeg sad bare og kiggede den. Det er ligesom, der er noget, der ændrer sig, men jeg kan ikke lige finde ud af, hvad fanden det er. De fælder ikke vildt blade mere. Ah, den der sniper der, den kan fucke helvede til den her. Ja, yeah. Udlægger busker imod lort. Hvad fanden er det for noget pis? Jamen, den er pis. Jamen, den er lidt... Ah, den skader for meget igennem væk. Det... Skal jeg lige vise dig, hvordan den fungerer mod busken nu? Nej. Nå, okay. Og det var dig, der har den der, okay. Det er mig, der står herude og skyder folk. Jeg looter lige ham her, jeg har skudt. Åh, fuck. Okay. Ja, okay. Det er faktisk rigtig svært.
Åh. Oh. Det er det ting, du havde at se, faktisk. Ej, det var faktisk træls, at det andet hold også lige skulle begynde at læse mig sådan. Det var faktisk ikke så stor fan af. Ja, normalt sådan, hvis man bliver læset, så er det fint nok bare at bygge af, men det er det bare ikke mere. Nej, ikke hvis jeg er to for to sider med den der. Den er sgu lidt strunk, det er den. Det er de der våben. Jeg kan virkelig godt lide at have den selv, men den er også pisse i den andre. Så er der mange våben der. Det er... Ja. Det er sådan en love-hate relationship. Det er hate-hate. Jeg skal også dig nok nogle gange. Åh, de skal have sådan en Shrek-collab, så kunne gå herned. Og se sur ud. Fucking hell. Så kunne æsle være... Ej, æsle, den er virkelig dejlig, Shrek. Det er bare sådan, hvad er det, 10-15 år for sent, men Men hvis du nu laver en ny Shrek-film og sådan noget i forbindelse med det, så... Så skal Shrek bare skydes. Ja da. Så skal man kunne ride på æslet. Bring herinde. Wait. Hvorfor ser jeg sådan helt stiv ud? Gør man det normalt? Ja. Yeah. Oh shit, ja, der er en. Ja, der er en. Jeg skulle til at fight ham, og så... Wow, kønne, så baiter du bare helt. Ja, skyld. Fucking alien, altså, får jeg nogle venner eller sådan noget, synes jeg. Fuck lige, at du blev bare sendt til Mars. Jamen ja, altså, jeg var da helt over dig, altså, nu er jeg sgu herovre. Flyv! Let's go. Det er også lidt mere, hvad I plejer med at få så stort boost. Det føler jeg sgu ikke. 170 på en. Han får det stramt i zonen. Wait. Nå, det er fedt. Nå, jeg tænkte... Okay, kom her. Ej, jeg har pussy! Crack. Fed. Wow! Nej. Det er satme uheldigt, det der. Så er der lidt dodset skud med det. Dodsheden, ja. Fuld bevidsthed. Ja, det var mega meget mening. Vi er væk, ja. Knocket. Er du good? Ja. Jeg havde seriøst, det var ét tick fra. Jeg vendte mig bare om at kaste. I ser mig ikke andet. Det synes jeg faktisk bare lidt hero play. Ja, det var det. Åh, det er venstre op på dig. Det er godt, du er blind. Jeg er ikke blind, hedder det. Okay, tak. Det er godt, du ikke kan lide ski, kammerat. Hvad er det, jeg skal så fast i det der? Så har du poppet ud på den anden side her. What the fuck? Mate, vi skal ind i zonen. Nå, mate. Tak af jer. Det lyder også. Så havde jeg ikke af, at jeg havde glemt mere, fordi jeg skulle have en bandage med. Ej, der var ikke lige så skyd med den der. Du bestemme. Ved du hvad? Horny komplekset. Horny. Yes. Jeg elsker kønne. Jeg kan godt mærke, at det går, vi skulle lande et andet sted. Det er lidt sent nu. Too sexy for my love. Oh my god. Du er simpelthen så stor en taber, at du står og danser i toppen. Da. Du er simpelthen... Åh, uforbedret. Det er en god melodi, den der. Se, han livet! Du vil fast op med at danse med ham. Ej, han laver mig en drøk ham med livet, du er en anden. Nevermind. Det er kun dig, der kan finde på lige, fordi der er nogen, der kan. Nej, jeg gider dig ikke i spawn. Væk. Hej, Nufi! Hej! Hej! Vissel mod. Popper bare to minis, så ja. Er det godt. Så er det bedre. Get squat wiped by the goat. Oh, Jesus! Ja. Jeg skal lige poppe to minis mere. Yes. Jeg tror, han har fundet en lame. Han har fået mange match. Han er cracked. Back igen. Knocked, okay. Hvad fanden laver du uden din mate? Backed. Stod. Nissen. Jeg skal komme fucking UFO. Nej, det er ikke UFO. Hvad fanden er det der?
Er en UFO? Okay, den er bare meget højt op. Men der er nogen, der skyder efter os. Ja, der er en UFO også. Nå, det er en UFO, der skyder efter os. Ah. Han var der? Okay. Fucking ninja. Han skød mig igen. Jeg ser... Han har 11 HP. Han skød mig igen. Ram den! Shit, mand. Nå. Jeg kunne ikke godt have vundet den næste vej. Hvis lige han ikke havde det sidste skud igen, så havde den været der nu. Ja, hvis jeg fucking kunne se ham, altså. Den laver jo. Jeg forstår stadig, hvordan den fungerer med fall damage på dem der. Det kan jeg stadig ikke lige finde ud af. Jeg tror, det måske det, hvis man sidder... Men ikke inden i den. Næh. Jeg ved det ikke. I Battlestars. Jeg skal sgu lige... Hey, Visors. Michael her. Hej Visors. Jeg skal lige spendere. Hvad skal jeg have? Er der noget spændende? Går der nok en ej. Game all your time. Game all der. Sådan der. Niks. Hvad så? Nå, jeg fik bare sådan et spørgsmål. Hvilket spørgsmål fik du? Considering your opponents in the last match, how was their overall skill compared to yours? Det var meget, meget ens. Jeg siger også bare en 3'er. Yeah. They're much higher, much lower. Building skills compared to mine. Altså, der er du jo en OG builder, så alle er jo dårligere end dig, på en eller anden måde. Ja, præcis. Jeg tror bare, jeg sætter den i midten. Shooting skills. Much lower. Ja, det er faktisk ikke så galt. It's very nice.